Jeg har fået den kæmpe fornøjelse at få lov til at præsentere årets kvindelige hovedrolle. Og de nominerede er... Bodil Jørgensen, Forældre. Christine Albæk Børge, Kærlighed og andre katastrofer. Danica Sursic, Fuglene over sundet. Elle Fanning, The Neon Demon. Trine Dyrholm, Kollektivet. Og årets Robert, går til... Trine Dyrholm. Trine. Ej, men altså. Når du har simpelthen knækket den hvide, det kan man jo også jo, ja. Man kan jo godt knække den lidt, det kan jeg godt se, ja. Ja. Jeg har knækket den hvide, som Hella siger. Ja. Ja. Tusind tak for den. Jeg vil meget gerne sige tak. Jeg havde håbet, han var her, Thomas Vinterberg, for et meget inspirerende og fantastisk samarbejde. Det var vidunderligt at mødes igen efter 20 år, og jeg håber ikke, at der går 20 år, før jeg kan få lov til at lave noget sammen med ham igen. Gerne sige tak til kollektivet, vidunderlige skuespillere, som havde meget stor respekt og generøsitet i forhold til hinanden. Tak til Centropa, til Sisse Grau, Peter Aalbæk, tak til Toolbox, Morten Kaufmann, tak til Nøgenbadningen i november, og tak til julebord, svensk julebord i december. Godt i den rækkefølge. Og så vil jeg sige tak til min mand, som er her i aften, Niklas. Du er en ægte mand. Du er en rigtig feminist. Du er den, der kan få det hele til at lade sig gøre. Tak, fordi alt kan lade sig gøre med dig. Og så vil jeg sige... at jeg vil gerne dele den her pris med jer alle sammen, fordi jeg har set nogle sindssyge, vanvittigt gode film i år. Og jeg synes, at vi har lidt problemer nogle gange med publikum, der skal ind og se de lidt mere smalle film, men det håber jeg bare, at vi kan få dem til på en eller anden måde, for de er fandme gode, de smalle film. Så jeg vil egentlig gerne råbe et hurra for dansk film. Skal vi ikke gøre det? Dansk film længe leve. Hurra. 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 Tak til jer. Lad os få en god fest. Tak til Trine Dyrholm. Hvad skulle dansk film gøre uden dig, Trine?